Ja, så er vi her igen på det stadion, hvor, skal vi kalde det, den store stykke ulden forklædt som en forræderisk kastevind pustede Laudrup skud, eller var det en aflevering? Vi får det nok aldrig at vide i nettet, og på den måde sendte Danmark et godt stykke videre mod slutrunden. Blæsten er så småt stillet af i mellemtiden, men forventningerne til det danske hold, dem er der stadigvæk mange af, Jan. Der har været kritiske røster ude, om det er et B-hold, og det er reserverne osv. Hvor stærke vurderer du danskerne i aften? Det er et utroligt svært spørgsmål, Claus. Som vi sagde før, da vi snakkede om holdet. Vi har mere eller mindre de bedste spillere, men man kan selvfølgelig sige, at der er andre spillertyper, som en Peter Møller, som en Mikkel Bæk, som heller ikke er med, Stig Tøfting, ikke også? Men altså, det er også spillere, der har haft chancen før, og de har ikke rigtig slået til. Det problem, vi har, det er, at vi har måske 25-26 spillere, som alle ligger på det samme niveau. Vi har ikke de der enere mere, og det er utrolig vigtigt i aften igen, at man arbejder videre på det kollektiv. Hvis Danmark skal have succes i fremtiden, så skal det være på grund af et kollektivt stærkt landshold. Og her har vi så reservebænken. Der sidder en Fransen ude, som hvis det aldrig har prøvet at spille en hel landskamp endnu. Brian Steen Nielsen, Thomas Gravesen, som vi jo nok får at se i dag, der er aftalt, der må lave 6 udskiftninger. Så efter pausen kunne man forestille sig, at der bliver skiftet livligt ud. Jon Dahl Thomasen mangler måske stadigvæk også at få bevist sig på landsholdet, så der sidder meget forventning og meget eksplosion ude på bænken, der gerne vil ind og vise, hvad de kan. Vil du have startet med andre end dem, der nu starter? Nej, altså jeg tror, det landstræneren har i sit baghoved, det er, hvordan han vil spille mod Italien også. Jeg tror, det er utrolig vigtigt, at vi får at se Claus Thomsen. Claus Thomsen har gjort det utrolig godt, siden han er skiftet fra Everton først tab og så ned til tyske Wolfsburg. Og det er vigtigt ligesom at få at se, hvor langt han er kommet, for jeg tror, han kan få en stor rolle, specielt mod Italien. Jeg ved godt, han ikke er i kamptræning, men landstræneren vil lige se ham i aften, og derfor så spiller han så med den holdopstilling, han har valgt her i aften. Og her er en lille håndfuld, eller en stor håndfuld danskere, som er nede at se kampen her i en lidt lun, skal vi kalde det meget, meget tidlig forhåndsagt. Det blæser lidt, men koldt er det ikke. Der er lidt flere af dem her, men der er vel ikke ret meget mere end 5-7.000 tilskuere på stadion. Og så har vi vist været positive, og her kommer de så med den store dansker, Peter Schmeichel i spidsen. Og han nød det. Lad os bare sige det. Han var første mand på banen, modtog hyldelsen. Det gjorde han helt sikkert, ja. Altså, alle kender jo Peter rundt om i hele verden, og må ikke også de kan huske ham fra EM i 96, hvor Sukker lige loppede den op over ham, men det skal vi helst ikke snakke om, så bliver han jo sur. Og her har vi så Blažević, træner og manager for Kroatien. Blažević har været sur på Malta og set Malta møde i Jugoslavien. Gilles Medea og Frankrig dommer med sine 2 assistentdommer. Men Blažević har altså været fløjet med militærfly først til Malta til fodbold der, og så tilbage her til aftenens kamp. Og her er de så legnet op og venter på nationalmelodierne. Og når nu vi har været igennem de nationale toner, så skal vi også lige tage Kroatiens holdopstilling, og den er fremme, skal jeg lige hilse at sige. Dirigenten ude på midten af banen har trukket blank og er klar til at spille, der er et yndigt land nu. Hernede får lov af stadionspeakeren. Ja, der er ingen tvivl om, at det lille kontingent danskere, og specielt bænken her, de får en lun aften i Kroatien.
Miroslav Blažević var med til at blive modtaget som, ja næsten, man skulle tro, de var blevet verdensmestre, da de vendte hjem fra VM-slutrunden. De var i hvert fald meget, meget populære. De er også ganske flot, Jan, at så ung den nation, eller så ung det land, har nået så flotte resultater i fodbold. Det er det helt sikkert. De spillede utrolig godt under EM i 96. Var lidt uheldigt, at vi slog ud i kvartfinalen mod tyskerne. Men viste det så igen under VM i 98, hvor gode de er. Det var virkelig imponerende, at det lykkedes dem at få bronzemedaljerne. Sidenhen er det gået knap så godt, men stadigvæk, hvis man kigger på holdet, det er nogle frygtindgydende navne, og man skal heller ikke glemme, at der mangler stadigvæk 2-3 spillere i verdensklasse, så det er helt sikkert, at det kan blive en meget svær opgave for det danske landshold i aften. Og Blažević i billedet her, han sværger jo til en 3-5-2-opstilling. Han har en ny målmand, Mermik. Så har han et forsvar, der hedder Simic, Stimak og Milinovic. Så ligger der en Jarni på venstrefløj som en vingbak. Ja, det er jo nærmest den gamle John Sivbæk-type. Stanik på den anden side, og så ligger der inde på midten, som den, der skal styre tingene, være kreativ. Det må være Boban. Soldo plejer at rydde op, og Sanovic støder med frem. Og så helt frem, så har vi jo Davor Sukov. Vidunderlig angriber ved siden af Vlahovic, som er en lille væver og lynhurtig type. Måske er der nogen, der kan huske, at han scorede i 96 mod Tyrkiet, kan du huske, at han løb over 60 meter. Løb fra alt og alle. Det de har en glimrende balance mellem de to angriber. Sukov, som Peter Schmeichel før kampen rigtig siger, han er sådan lidt en mere gammeldags angriber, men han fylder en masse ind i startstoffeltet, og Vlahovic lynner hurtigt. Det er ham, der løber i dybden, det er ham, der skaber hullerne til Sukov, og vi har set det så mange gange. Sukov, han skal kun have en halv chance, så lægger den ind i nettet. Og der var det så netop på grafikken her, så den danske Kolding, Henriksen, Høgh, Heinze, flad firebakke hedder det vist. Helve, Thomsen, Nielsen og Jørgensen, meget løbestærk midtbane. Det er vores styrke. Det er der, vi er stærke i aftens kamp. Det er på midtbanen. Okay, Claus Thomsen, som vi snakker om før, har måske ikke spillet så meget på det sidste på grund af vinterpausen og en mindre skade, men Allan Nielsen er i kanonform. Vi har Martin Jørgensen, stadigvæk en ung spiller, er stadigvæk ustabil, men vi forventer store ting fra ham hver eneste gang, hver gang han spiller. Det er ham. Det er den ene spiller, vi har, der kan lidt på egen hånd. Marian Mamik afløste Vladic. Og det vil være en overdrivelse at sige, at kroaterne har traditionsmæssigt haft problemer på målmandsposten. Men det har heller ikke været deres stærkeste side. Det har det ikke været Danmark. Peter Schmeichel, Jan, der har været meget snak om, at Thomas Sørensen i aften skulle prøves have en halvleg. For at se, hvad han indeholder. Hvad siger du til det? Det mærkeligt, jeg synes, det er, at han ikke har været med før ind i aftens kamp. Nogle af de der kvalifikationskampe, vi har spillet efter VM, han ikke har været med i truppen, det kan jeg ikke forstå. Men jeg synes, det er i orden, Peter spiller. Det er trods alt Peter, der skal spille mod Italien, og mindre landstræner har andre idéer, og derfor synes jeg også, Peter skal spille i aften. Og det sagde han også selv, Peter Schmeichel. Der var ikke nogen slinger eller foræring der. Han sagde, jamen hvis Thomas skal stå mod Italien, skal han stå hele kampen her, og hvis jeg skal spille mod Italien, jamen, så skal jeg stå hele kampen. Så er vi i gang i split. Helve, der kommer til landskamp fra bænken mod Fiorentina. Og med nummer 9 er det Sukov. Og Sanovic. Og også Allan Nielsen slipper godt fra første berøring. En type som Allan Nielsen må jo også komme med en utrolig masse selvtillid. Som han spiller lige for tiden, helt sikkert. Han har virkelig gjort det godt siden hans klub Tottenham har fået en ny manager. Og udmærket forsvarsarbejde af Damir Milinovic. Der er spørgsmålet, om der er nogen, der kan forlænge Helves indkast. Måske ikke lige i hovedspillet. Vi har de, udover Claus Thomsen, de store styrker i dag. Nej, men jeg synes, det er vigtigt, specielt de første 5 eller 10 minutter. Man ligesom viser, at man er ikke kun kommet for her og være defensiv. Vi skal også op på deres banehalvdel og prøve nogle ting og et langt indkast. Man ved aldrig, hvad der kan ske. Rigtigt, som du siger, vi er ikke så stærke i luften, men
Man kan altid håbe på, at den Claus Thomsen kan vinde en enkelt eller to. Og lidt roderi nede på midtbanen. Stanik har plads ude ved linjen. Og frispark mod Miklos Molnar. Han skulle være helt klar, Thomas Helveg. Vel så i hvert fald klar til Milans topkamp mod Fiorentina. Selvom han ikke fik spilletid. Asanovic. Og offside fremme på Vlahovic. Som man godt kunne forestille sig skal ud og løbe om kap nogle gange med Søren Kolding. Godt pres på af Allan Nielsen. Det virker som om, at presspillet, markeringerne sidder meget tæt. Starter godt Danmark. Står højt op på banen. Det er klart, at det kommer fra den bagerste firekæde, ikke? Også det er dem, der bliver ligesom ved med at skubbe midtbanespillerne længere og længere frem, og det har virket godt indtil videre. En svær bane at spille på, Claus. Normalt er de meget boldsikre, Kroatien, men de får problemer på den her bane. Så var det Allan Nielsen med et lidt halvhjertet hjørnespark. Sanovic prøver at åbne til Sukker. Og der er vist ingen tvivl om, at det er kvalifikationskampen mod Jugoslavien. På samme tid som vi møder Italien, at der bliver tænkt meget på i den kroatiske lejr i øjeblikket. Og Blažević, manageren, træneren, sagde også på pressemødet i går, at det ville være blålys at fortælle, at den kamp kun var en fodboldkamp, kun var en kvalifikationskamp, for der var meget mere i den end som så. Vlahovic. Stanic. Og så noget af det. Kroaterne vil de kan spille meget tålmodigt. Det passer fint til den måde, vi spiller på. Den har Peter Schmeichel naturligvis læst, og den samlede presseflok er nede. Ligesom os andre venter jo spændt på, hvor det er, han skal spille fodbold, Jan, og du har ikke hørt noget. Jeg har heller ikke hørt noget, Clausen, og det eneste, vi kan gøre, det er, vi kan gætte, ikke? Stille og roligt. Kroatisk forsvarsspil, der rydder op i den situation.
Allan Nielsen kommer ind og laver frispark for Boban. Boban, der har haft talt, at han skifter klub efter den her sæson, vil væk fra Milan, hvor han har lidt svært ved at få fuld spilletid. Og det må jo være guf for alle klubber, der mangler en god spilfordeler. Helt sikkert. Det er en dejlig spiller. Han snakker meget varmt, når han godt kunne tænke sig måske at spille i England, så må ikke der med at være en eller to klubber derovre, der var interesseret. Og Allan Nielsen får frispark. Men det er altså svært at se med de høje bolde ind i midterforsvaret. Men der skal ind og udfordre derfor alvor, så mulighed for kontra. Simic. Og så kommer der pludselig liv mellem de 5-7.000 tilskuere hernede. For at bruge et af de der kliché-udtryk, der er, så ser det ud som om, de står meget godt dernede. De danske spillere? Ja. Det gør de helt sikkert. Det lykkes slet ikke for Kroatien at få afspillet nogle af de danske spillere. Der kommer hele tiden en ny en, og det er virkelig godt. Det eneste, man selvfølgelig skal passe på, det er den lange bold i dybden for Vlahovic. Her er muligheden til Molnar. Det er meget godt stukket på tværs af Miklos Molnar. Michael ud at råbe. René Henriksen. Helve er gået, får den ikke. Skal i anden omgang? Nej. Og er han så kaptajn Boban. Boban, der var med helt tilbage i 87 faktisk til at vinde VM for ungdomslandshold for Jugoslavien, hed det dengang. Boban scorede faktisk det afgørende mål på strafspark. Ja, en Boban. Det er frækt. Og den lever nu. Hvem ligger med på midten? Lille smule tøven. Ja, de skal ikke have lov til at organisere sig ret meget gang. Det skal de ikke. De ting, de kan ikke også. Altså, vi snakker godt nok om banen og hvor svært det er at spille, men altså stadigvæk jo også teknisk er de utrolig dygtige. Lidt heldige i anden omgang, han kommer forbi Helve. Men en virkelig en chance. Men vi har også haft en chance med Molnar før, hvor det var lige ved, at han fandt Ebbe Sand inden foran målet. Og Sanovic har tid til at få et overblik. Helve Nielsen. Ja, så er det lige før, der skal prøves udefra. Kommer Molnar ind, men ikke rigtig adresse på den fra Martin Jørgensen. Han har måske haft lidt svært ved at leve op til de forventninger, der var til Martin Jørgensen, men
De var også store. Ja, det er svært som en nogen spiller, ikke også? Han er stadigvæk lidt ustabil i den måde, han spiller på, ikke også? Og hver gang han spiller på et dansk land, så forventer vi det helt store, ikke også? Han gjorde det utrolig godt under VM. Har også gjort det godt blandt andet mod Wales hjemme i parken, men det er svært, ikke? Der er også nogle af de andre, der spiller lidt mere erfarne. Fejl fra Schmeichel der. Og den skal næsten sparket ind, kan man sige. Og jeg kan godt fortælle, at Zucker ærger for, og Schmeichel glæder sig mindst lige så meget, for der er et helt specielt forhold mellem Schmeichel og Zucker. Ej, hvor vildt er ærget Schmeichel, hvis Zucker han får lov at score på det. Det er helt sikkert, det er meget. Alle andre end Zucker. Det er meget, meget sjældent, Peter laver sådan nogle fejl. Jeg tror aldrig, jeg har set ham lave det før, men Zucker kunne ikke komme til den hurtigt nok. Heldigvis for Danmark, så løb den lidt for langt ud senere. Og Peter nåede at komme tilbage og redde situationen. Heldigvis, må man sige. Heldigvis. Det var lidt. Der er både en Stamik og en Stimik og en Sarik. Og der var også en Panik der. Der er ingen tvivl om. Zucker har scoret alle gange, de har mødt Danmark. Og han vil ellers få gøre det igen. Der står han altså revanche ind til store. Er det en god redning for Peter? Et godt hjørnespark. Det er simpelthen fremragende snuppet, det der. Prøv lige at nyde den der. Det er fremragende reddet, Peter Schmeichel. Og Boban får ikke rigtigt. Bob ind over i anden omgang. Robert Jarni. Stanik ligger derovre. Jeg skal love for, at han sidder tæt eller Nielsen ved sine markeringer og sine taklinger. Og Claus Thomsen laver frispark. Så er det spændende, hvad kroaterne har indøvet her. Overleder den til Asanovic. Det er meget god psyke for Peter Schmeichel, og det er jo også hans varemærke at lave først sådan en fejl, og så bagefter gå ind og lave en kanonredning. Ja, det var vigtigt for Peter. Ikke selvfølgelig kun at redde sin egen fejl, men også hovedstød efter. Og så skal vi se, hvad Schmeichel kan gøre. Ved Boban. Fordelsregel, men Martin Jørgensen bliver liggende. Og at der er et besandt her, at der er et specielt forhold mellem
mellem Peter Schmeichel og Zucker illustreres af, at folk fra Kroatiens lejr fortalte til os faktisk, at Zucker havde en speciel lille gave med, som han ville overrække til Peter Schmeichel, som tak for hjælpen, fordi han holdt buret rent nede i Grækenland. Om det passer eller ej, det ved jeg ikke. Jeg tror heller ikke, at det er så meget for at overrække en gave, men jeg tror, der var sådan noget psykologi i det. Han vil gerne irritere Peter Schmeichel, det er der ingen tvivl om. Må han ikke også, at han lige kan fortælle om, at hver gang han har spillet mod Danmark, så har han scoret. Det tror jeg godt. I tilfælde af, at Peter skulle have glemt det, ikke? Jo, så vil man godt lige minde om det, når han er fræk som en slagterhund, Zucker. Han er en herlig type. Jani har ikke fået mudder på tøjet endnu. Det er simpelthen ikke, fordi han sparer sig. Elegant type. Masser af plads på midten til Simic. Og så er mulighed for en kontra eller Nielsen. Det er bestandt godt position. Den kommer udenom Martin Jørgensen, han måske en smule. Men det skal ske hurtigt, ikke også? Allan Nielsen, det er et godt forsvarsspil af Allan Nielsen. Han fanger bolden, ikke også? Men så er to angriber. Det er selvfølgelig også et problem, fordi de ikke er indspillet. Men i den situation, der er deres løbemønster altså ikke godt nok. En af dem er nødt til ligesom at løbe hen i en position, hvor han kan modtage bolden. I den sidste ende, så sker der ikke noget. Derfor skal man så vente. Man venter for lang tid på, at Martin Jørgensen kommer med frem. Ja, han hang en smule, Martin Jørgensen. Men det er heller ikke i sådan en situation. Det er heller ikke hans opgave, vel? Det er de to angriber, ikke også? De ligesom skal finde en position, hvor de kan være med i spillet, og det gjorde de ikke. Det lykkedes ikke for dem at løsrive dem fra deres markeringsspillere. Helve Molnar. Så var der mange om Boban. Ja, det er jo et problem, kan man sige, hvis han vejer dem og finder dem for lette, de to op foran i denne her kamp. Så skal han spille med to helt nye, der heller ikke har prøvet det mod Italien. Ja, det gør han selvfølgelig heller ikke. Altså, jeg vil tro, at Ebbe Sand, som stadigvæk er et stykke vej fra at være i topform, på grund af, at den danske Superliga ikke starter endnu. Jeg tror, det er en spiller, han vil bruge. Det er simpelthen et spørgsmål om at finde en, der kan spille sammen med Ebbe Sand. Om det så er Molnar, eller om det er Søren Frederiksen, der sidder på bænken, eller måske en spillertype, som stadig er med i truppen her i aften. Sanovic tryller. Det irriterer Helve og Thomsen. Ja, den skubber han præcis ud over sidelinjen der. Helve, ingen tvivl om det. Søren Kolding. Ikke for godt. Så er muligheden til Niklas Molnar. Molnar ind og udfordrer Molnar i feltet. Ja, han kommer altså ikke lige forbi Milinovic. Ja, men alligevel frisk. Han udfordrer sin modstander, og så han prøver. Vi får et indkast langt op på modstanderens banehandel. Det er selvfølgelig en mulighed, men
Det er svært, fordi defensivt er de også utrolig stærke, Kroatien. Og så mulighed for en kroatisk kontra, hvis han kommer igennem der. Der blev heldigvis lukket af. Sand og Molnar i feltet. Det er godt lavet. Lå lige en smule forkert for Ebbe Sand, ellers udmærket. Helt ind. Det er det glimrende indlæg af Martin Jørgensen. Igen, de to angriber er ikke vant til en andens, den måde de bevæger sig på. Jarni ligger helt ude og kalder. Og frispark mod Boban. Bliver takseret til en advarsel. Ja, det er jo ikke den første, han har lavet, Claus. Han har lidt problemer med, det må man sige, med de hurtige modspillere. Godt arbejde af Ebbe Sand. Med igen Sand. Så er der ikke rigtig nogen i feltet. Søren Kolding. Helvig går udenom. Ja, selvfølgelig. Vi har da set det flere gange i Superligaen. Da han prøver udefra Søren Kolding. Og hvad så her? Han kommer fra offside. Det gør han helt sikkert. Men først i den anden ende, glimrende spiller i Danmark. Det er en af de få gange, hvor vi får lidt bredt ud i højre side. Så det er Søren Kolding og godt løber Helvig rundt omkring. Det giver så Søren Kolding mulighed for et spark. Og så op i den anden ende, det vi har set igennem hele første halvleg, hvor højt vores forsvar står op på banen. Og det er derfor, der er simpelthen ikke plads til Zucker, og derfor så gang på gang, så løber det ind i offside-fælden. Molnar. Hvem fører forreste støjbe? Ja. Udmærket gået ned af Niklas Molnar og Ebbe Sand. For afsluttet. Det er altså meget godt trædet ind, det der, Jens. Kanonindlæg. Ebbe Sand skal også ramme målet derfra. Ja, det skal han. Det skal han. Det er flot. Det er dejligt spillet. Og det var jo netop derinde i det område, at Molnar her selv i kvalifikationskampen i Parken, han tog nogle tæsk. Han fik nogle øretæver derinde. Det er også nødvendigt. Hvis du vil have overskrifterne, så må du derind og slås. Men det er helt sikkert, det er en kæmpe chance til Ebbe Sand, og den skal ind. Han skal i hvert fald ramme målet. Ja, det skal han. Det skal han. Godt. Lad os glæde os over noget godt. Molnar for arbejde, der var noget skarphed i det. Heinze. I stedet. Og den blev pludselig farligere end som så. Kolding, Helvig. Helvig ind og udfordrer, det kan han godt lide. For frisparket, ja, skal han også have. Danskerne har haft de fleste chancer, man får masser af chancer mod dem. De giver danskerne nogle muligheder. Der er masser af plads ude i siderne inde bag ved deres vingbaks. Og efterhånden som kampen skrider frem, så er Danmark bedre og bedre til at udnytte dem. Allan Nielsen, Thomas Helvig ved bolden. Det bliver Allan Nielsen. Og så prøver udefra. Ja, det er måske ikke fra distancen, at Jan Heinze er frygtet over Europa. Det tror jeg næppe. Man har da trods alt lavet et par stykker på det danske landshold. Og hvis man kigger på Kroatien, den måde de spiller, hvor de har problemer siden VM i deres kvalifikationskampe,
De er alle sammen med, når de har bolden. Men der er altså for mange af dem, der ikke er med, når de taber bolden. Og vi ser det gang på gang. Specielt af deres 3 centrale midtbanespillere. De fylder altså ikke nok i defensiven. Men det kan vi jo være ligeglade med, Claus, ikke også? Det synes jeg. De tog det også stille og roligt. Kroaterne op til kampen her, kan man sige. Det kan man vist godt sige, kan man ikke? Da vi tog afsted en time før, der sad de faktisk stadigvæk i baren. de sad og drak lidt cappuccino og... For nu at fortælle den skinbarlige sandhed, så er det faktisk, som det er. En time før kampen sad de og drak en kop kaffe. Helvig med indkastet. Det virker også mærkeligt, at de kom ud og varme op. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til det, Claus. Men der var kun 7 af dem, der var ude og varme op. 7 af dem, der var med i startopstanden, der var med til den fælles opvarmning. Det hele det virker sådan ligesom om, at der er nogle interne problemer i truppen. Og jeg synes også, de spiller på den måde. Og det må de gerne blive ved med lidt endnu, og ikke få så meget ro på det som her, og flow over det, for så kan det blive ubehageligt lige pludselig. Jarni. Og Sanovic. Og så er Boman måske. Han får ikke trukket den rigtigt igennem. Og så prøver de igen. Altid spilbar Jarni. Kolding. En grim tackling. Arsanovic, jeg tror han kommer. Han viser knopperne først og rammer helt sikkert Claus Thomsen. Ja, han har været plaget af skader, Claus Thomsen. Men igen, hvis man lige går et par sekunder tilbage, før det sker, det er en unødvendig situation. Igen Søren Kolding, som bruger for mange boldberøringer. Ja, den kommer der. For han kommer af med den. Og derfor kommer Claus Thomsen så ind i den her 50-50 med Arsanovic. Og det er en hård dreng, Arsanovic. Jeg kan se, om den sidder den i lægen på ham, eller? Det tror jeg, den gør, ja. Jeg tror lige, han kører knopperne ned af Claus Thomsen læg. Jeg ser engang, det kan være, den ses bedre derfra. Der kommer den. Ja, au. Og det ser ikke umiddelbart ud som om, at Claus Thomsen kommer op igen. Sanovic får advarsel. Jeg tror også, at der bliver signaleret udskiftning. Ja, det gør dommeren i hvert fald. Det er ikke, det er hans opgave. Nej, men dommeren stod der danske bænk, at nu skal vi skifte ud, men det er ikke kun ham, der har problemer. Helvig ligger også nede på sidelinjen og får behandling. Og han har jo haft lidt småskader nede i Italien, så det kan godt være, at han også har en lille skade. Så bliver Claus Thomsen hjulpet fra banen. Det har vi ham. Må det ikke det er Brian Sten, der skal ind i stedet for? Brian Sten er en mulighed. Per Fransen kunne komme ind. Det kunne han også. Men det er Brian Sten Nielsen. Ja, han var fast mand i omkring 30 kampe, Brian Sten. Så var han lidt væk, og nu er han så tilbage igen. Det er ligesom om, han har fået sit nye fodboldliv, efter han er kommet til AB. Gjort det godt, siden han er kommet til AB. Det har han helt sikkert.
solid spiller. Molnøj, slagsmål. Kan han godt lide. Nu slås Helvig og Kolding. Det var Jarni, der hjerner. Det er en svær spiller at afdrible René Henriksen, fordi han læser spillet så utrolig godt. Ja, han er ikke det store fysiske pragteksemplar. Det er han ikke, nej. Og det er måske også lidt usædvanligt for ham at spille i en flad 4 forsvarskæde, men han har gjort det godt. Mest på grund af den måde, han ligesom læser spillet på. Ja, en intelligent spiller. Han slipper godt fra det hele. Han var jo René Henriksen på vej til Kaiserslautern efter sigende på et tidspunkt. Men det blev så ikke til noget. Men i den branche, der er meget, der ikke bliver til noget. Det er der helt sikkert. Der er mange rygter. Det er der, Claus. Der er ikke noget til, at de vil købe udlændinge i tyskere. De kan jo ikke selv mere. Det er det. De taber til alle jo. Allan Nielsen. Soldo får et lille skub. Søren Kolding, masser af plads. Helvig er gået med igen. Og så Vlahovic løber om kap med Heinze. Måske bliver Heinze aldrig gammel. Nu har vi prøvet det en 3-4 gange i træk og smidt den op i den højde til Molnar der. Jeg ved ikke, hvad det er, han vil. Og jeg ved ikke, hvad det er, han forventer, at Molnar eller Ebbe Sand skal gøre med sådan nogle bolde. Men det er altså utrolig svært, når de kommer i den højde. Godt dansk forsvarsspil her. Det var selvfølgelig knap så godt det der. Det så ellers helt fornuftigt ud. Super. Og danskerne fik formationen i orden. Så skal vi have vendt til Allan Nielsen. Ja, det er godt arbejde, Allan Nielsen. Nu finder Kolding på nu. Den kan blive dyr, den der. Det er en utrolig entusiasme, han har, Allan Nielsen. Han er med stort set alt. Det er han går til den, det gør han helt sikkert. Og et dumt frispark af Miklas Molnar. Men det er også sådan en kamp, i hvert fald som der har været indtil videre, der passer fint til hans spillestil. Fordi alle spillerne har en enkelt eller to berøringer mere end de normalt vil have. Og derfor det betyder det så, at han kan komme tættere på dem hele tiden og lægge pres på bolden hele tiden.
Jarni glider af. Og så får frisparket skulder mod skulder med Søren Kolding. Og fløjtet for dansk frispark mod Zucker. Og så kan vi da fortælle, at Claus Thomsen, skaden med Claus Thomsen var en stempling på indersiden af højre knæ. Og når man hører stemplinger på indersiden af højre knæ, så frygter vi jo straks både menisk og korsbånd. Men det er der altså ikke nogen meldinger om endnu. Men stempling på indersiden af højre knæ. Og når den kommer der bagfra i den fart, så frygter vi lidt, at der kan være gået noget galt. Brian Sten. Søren Kolding. Jes Høgh glider med frem. Godt spillet. Brian Sten ligger der. Der kommer Brian Sten ikke helt på tværs. Det kunne han godt have troet lidt på. Igen fornuftigt spil. Glimrende spil, Martin Jørgensen. God aflæng fra Jes Høgh. Martin Jørgensen holder på den, lader Jan Heinze komme med. Også rart at se, at i antrittet kunne Jes Høgh faktisk spille med Vlahovic. Altså ikke tosset. Det er det ikke, nej. Altså Jes Høgh, det er en spiller, der bliver bedre og bedre på det her niveau. Det er en rigtig forsvarsdirigent. Og man kan se det hele tiden. Han snakker hele tiden til René Henriksen og sørger for, at spillerne er i de rigtige positioner, at man hele tiden spiller højt op på banen. Schmeichel ude og rydde op. Og så her måske har vi muligheden. Molnar går i position. Og den får Milinovic præcis ryddet op i. Ja, de kommer ikke foran deres forsvarsspillere, vores angrebsspillere. Han har ligget Martin Jørgensen så 4 gange nu med der mangler lige 100 gram i afleveringen. Og også Martin Jørgensen med nede og rydde op her, hvor der mangler 5 minutters penge. Så bliver Brian Sten sendt på rundtur. Den ser Peter Schmeichel simpelthen ikke skyggen af. Fra Mario Stanik. Brian Sten blev kørt fra og grundigt rundt. Og så Stanik efter det lange hjørne. Ja, han er kun én sanker, da han først fik bolden ind i målfeltet. Ja. Han skulle sparke på mål, ikke? Og så han viser virkelig sin styrke der. Er uheldig, som du rigtig siger, Claus. Peter Schmeichel tror jeg ikke ser den. Jarni i duel. Jeg synes ikke, vi har set så meget til de to, skal vi sige, wingbacks, som kroaterne har som deres varemærke i virkeligheden. Jarni har ikke været så meget med. Det har han ikke. Okay,
Han kan tage med i spillet hele tiden, men han spiller for langt tilbage. Han er ikke rigtig interesseret i at komme med frem og virkelig udfordre Søren Kolding, og derfor så Søren Kolding defensivt har haft det rimelig nemt. Men vi ser også gang på gang med Kroatien. Der er for mange boldberøringer. Det tager for lang tid at få den fra den ene ende til den anden. Og derfor så, det passer danskerne fint, ikke? Også fordi vi får lov til at komme tilbage og stille os og vente på dem. Og så skal vi have vendt forsvaret til angreb med et par afleveringer. Gå stærkt. Hvad så? Med Sukker. Allan Nielsen åbner til Molnar. Den går ikke. Nej, begge hold laver mange fejl. Det gør de, men altså svære forhold at spille under. Og må ikke Martin Jørgensen laver frispark? Jo, den er fløjtet. Boban og Vlahovic havde chancen. Boban her, der jo også blev nationalhelt, da han sparkede en jugoslavisk politimand for at beskytte en fan. Det var helt tilbage i 1990. Det gav ham så karantæne, så det betyder, at han ikke kunne repræsentere Jugoslavien ved VM i 1990. Men den dag skrev han sig virkelig ind i patrioternes historie. Ebbe Sand går i position. Og så har vi fået at vide, at der er ingen brud hos Claus Thomsen, men han har fået en dyb blænge, og han skal sys. Men ingen brud i første omgang i hvert fald. Men sys, det skal han. Det er, hvor der er hjørnespark. Jeg kan godt forstå, at han ser lidt bekymret til, Blažević. Det er ikke den store gejst, hans hold lægger for dagen i dag. Der er overhovedet ingen gejst. Det er der ikke. Det er der helt ret i, Claus. Det virker sådan lidt tilfældigt det hele. En gang imellem, så er de sådan lidt lyst, og så spiller de lidt. Det er som om, at de bare spiller med i virkeligheden. Danskerne har også taget gejsten fra dem. Ja, det skal vi huske at sige, at det er i høj grad med en positiv vink til det danske hold, der aggressiv, ikke? Meget aggressiv over hele banen. Helt sikkert. Har ikke givet Kroatien lov til at spille. Og der er lagt 3 minutter til. Og hvad så med skiftet? Den bliver lige hængende, men den bliver god for Ebbe Sand. Ind og slås med dem. Det er godt. Ebbe Sand. Hvad så, Ebbe Sand? Der er mål! Den er inde. Helt fortjent. 1-0 til Danmark. Ebbe Sand. Det er det. Det er helt sikkert, det er fortjent, at Danmark fører 1-0. Og det er glimrende lavet af Ebbe Sand. Det er sådan nogle ting, vi mangler af vores angriber. Kan noget på egen hånd. Han får den næsten helt op på midterlinjen. Vi får det helt sikkert at se igen. Jeg synes næsten det bedste. Det er der, hvor han rykker sig fri, hvor han egentlig har tabt et skridt, ikke? Ja. Sparker dybt i den, var det flot. Flot mål. Intelligent mål. Og der er ikke nogen tvivl af, at han først kommer ind med målmand, så løfter han den lige over ham. Flot scoring. 1-0 til Danmark, og helt sikkert det er fortjent. Ja, så koster han også 40 millioner.
Ja, det gør han. Ja, det gør han jo, når de scorer sådan nogle mål. Det koster de vel efterhånden, ja. Det var godt, at Ebbe Sand fik scoret her. Og Blažević på vej ud, men der er nu ikke flottet af endnu. Ja, må han ikke have lidt, han vil sige til sine spillere her i halvlejen. Han kan i hvert fald ikke være tilfreds. Jeg tror, vi skal regne med, at der bliver skiftet en 5-6 mand ud. Måske en sen udligning her. Så er der faktisk fløjtet for kroatisk frispark. Jamen, er det ikke meget, meget sent, han fløjter? Det er meget sent fløjtet. Jeg kan ikke rigtig se, hvor fordelen er. Og det er en chance. Hvis de alle skal blive enige om, hvem der skal spare. Altså, hvis Sukker får lov at bestemme, så sparker han. Ja, men Jarni vil sikkert også gerne, og Stanovic kan måske også, og Boban, ikke? Der er nok af dem, der måske gerne vil, men det ser ud som om Sukker, han har bestemt sig, det gør jeg. Sukker blev rent faktisk ude alene, da alle andre var gået ind efter træning mandag aften i en halv times tid, og havde forskellige skudtræningsøvelser og løbemønsterøvelser. Og det hænger selvfølgelig måske lidt sammen, at han ikke har den helt store spilletid i Real Madrid i øjeblikket. Mijatovic er jo foretrukket. Og så må en ny Ventor, der bliver grebet ud af Peter Schmeichel. Passer Schmeichel fint. Og der er fløjtet af for en første halvleg, som danskerne, det kan man se, fører 1-0. Men bestemt også har haft mest glæde af. Og i stedet for at ærge os over, at kroaterne ikke rigtig spiller med, så lad os glæde os over og tro på, at det er fordi, at det er os, der er pakket med. Det tror jeg, der har noget at gøre med den måde, Danmark har spillet på. En meget disciplineret indsats i første halvleg. Ikke en stor fodboldkamp, men man skal heller ikke glemme, at vi er på udebane. Det er det hold, der blev nummer 3 ved VM i Frankrig, så det må man kun sige, at man kan være tilfreds med den måde, det danske hold har spillet i den første halvleg. Og så var det ikke så forfærdelig lang tid, inden vi skal tilbage med anden halvleg. Ja, om vi kan holde fast hernede, Jan, skal man lave de store eksperimenter og udskiftninger. Der er jo faktisk sket en del dernede allerede. Ja, hvis man, altså Danmark, vi kigger sådan på det danske hold, ikke? Der er ikke nogen udskiftninger, Claus, men jeg tror Kroatien, de har foretaget sig 5. De har skiftet 5 mand ud forløbet. Der er 5 udskiftninger, her i halvlejen. Blandt andet målmanden. Og det ødelægger jo lidt af det. Det hele, men det kan godt være, at han føler, at det er vigtigt, at han får set nogle af de andre spillere. Han har sikkert ikke været tilfreds med den indsats, de har vist i første halvleg. Men Bo Johansson kan jo kun glæde sig over, som de har spillet de første 45 minutter, og skal måske give dem lidt mere ballast til kampen mod Italien. Det er vigtigst, altså. Det er den vigtigste kamp, vi skal spille. Det er den vigtigste kamp, landskamp Danmark har haft i en hel del år. Det er en kamp, vi skal vinde, og derfor så i dag er utrolig vigtigt for Bosz, og derfor tror jeg ikke, han foretager sig de helt store udskiftninger. Der er selvfølgelig nogle af spillerne, der er nogle spørgsmålstegn ved. Blandt andet de spillere, der stadigvæk spiller i den hjemlige danske turnering, på grund af, at deres turnering ikke er startet. Men udover det, så synes jeg, vi skal spille så lang tid med vores stærkeste opstilling, som vi kan. Og her er en af de nye spillere, der er kommet på banen, Mario Tokic. Og der er altså kommet foreløbig 5 nye kroatiske spillere på banen. Blandt andet er målmanden Stipe Petikosa kommet ind i stedet for Marian Mirvik. Men lad os tage dem efterhånden, som de dukker op. Og lige riser op, at på den danske bænk, der sidder Jakob Laursen, Per Fransen, Thomas Gravesen, Thomas Sørensen, Jon Dahl Thomasen og Søren Frederiksen. Og på forhånd er det blevet fortalt, at der er lavet aftaler med 2-3 spillere, fortalt på Johansson, som vidste, at de skulle ud ret hurtigt i anden halvleg. Men det kan der selvfølgelig være lavet om på. Allen Peternak var også kommet på banen. Stanek er røget ud. Sukker ude. Nej, Sukker er ikke ude.
Det nægter han. Han går stadigvæk rundt op. Han skal score mod Peter. Sukker går der, det er du fuldstændig ret i. Vlahovic er ude. Martin Jørgensen skubber den videre til Allan Nielsen. Helvig kan åbne spillet. Det er godt det der Molner. Rafik med nummer 21. Også en ny spiller. Og hvis der er nogen, der spejder efter Allan Boksik, som egentlig var skrevet på holdkortet og listen, så har han fået forbud mod at starte af Lazio. Og selvom man ikke kan nedlægge forbud, det ved vi jo fra nogle af de danske spillere, så har Blažević altså accepteret det og gået med på, at Boksik han er her, men kun sidder på tilskuerpladserne. Martin Jørgensen får den anden omgang. Og her med nummer 14, også en af de nye spillere, Daniel Savic. Martin Jørgensen prøver at læse den til Heinze. Peternak, Sardik og hvad de hedder, altså i gang. Vi sidder lige og prøver at få et overblik over de 5-6 mand, der er blevet skiftet ud, selvom der stod, at Sukker var ude, så er han der i hvert fald i høj grad på banen, for han har bolden der. Jani. Og der er lukket godt af dernede. Det er der, og det har der været igennem hele kampen. Defensivt og Danmark spillet utrolig stærkt. Det er ikke kun én mand, men det er 2 mand hele tiden, der lægger pres på spilleren med bolden, og det har virket utrolig godt. Ja, han har haft de 2 chancer, Sukker, som man kan ikke forvente at få ret mange flere 100% chancer i en international kamp. Sardik.
Og et lille frispark mod Milan Rabjak. Og som altid ved dødbold er det Boban. Ja. Der var bud efter den. Det var det, men igen den danske forsvarsspiller ikke lige klar hvem det er, men han er tæt på. Han gør det svært for den kroatiske spiller at få et rent hovedstød. Jeg tror det var Peternak, der var oppe og få sat hovedet på. Brian Steen Nielsen. Der var ellers både tid og plads. Ja, han har været en utrolig skuffelse hele aftenen. Jarne, der spiller som venstre vingbak. Vinket for offside, men ingen fløjte. Brian Steen Nielsen stikker den. Ja, den er svær at arbejde med her. Ja, spørgsmålet er, om der bliver fløjte for hjørnespark. Ja, den er vist også god nok. Forsvarsspilleren får den sparket ud til hjørnespark først, og så rammer han Martin Jørgensen efter. Stimark. Og Martin Jørgensen ud med ondt i skulderen. Han spiller ikke videre, ser det ud til dommeren lægen har allerede sagt. Så vi skifter en gang til. Skal vi lige have hjørnesparket en lille smule usikkerhed fra Pletikosa. Helve. Molner står derinde, og så prøver udefra. Der sparkede han igennem herinde. Stille og roligt. Forsvarsspiller Helve faktisk. Glimrende forsvarsspil. Ingen panik ud af den situation. De er utroligt flinke, de danske midtbanespillere, til at komme med tilbage og hjælpe deres forsvarsspillere. Et utroligt stykke arbejde, de laver. Og her er Martin Jørgensen på vej ud af stadion. Den hang lidt skulderen. Og frispark mod Sardik. Ja, de er ikke blevet bedre af det. Det er Kroatien, at de har foretaget de her 5 udskiftninger i halvlejen. Det hænger mindre sammen, end det gjorde i første halvleg. Ja, det var ikke for godt. Så kunne noget tyde på, at vi måske skal prøve Thomas Gravesen. Ja, der er vel den mulighed, at man måske kan flytte Allan Nielsen ud og spille i venstre siden. Men det er så spørgsmål om fornuftigt, det er, fordi Allan og først sammen med Claus Thomsen, så senere med Brian Steen har gjort det virkelig godt.
Schmeichel ud og skille lidt ud over, at der er så meget skudplads til Jarni, og han kan også godt sparke ud fra Jarni. Og her har vi ham så Thomas Gravesen, der ligger og slås lidt med sin træner-manager nede i Hamburger Sportsvejen. Han brokker sig lidt over dernede, at Thomas Gravesen sådan bare lige kommer og nedbryder hierarkiet. Kan man det? Må man det, Jan? Jeg ved ikke, nu ved jeg ikke, hvordan det er sådan lidt anderledes i Tyskland, der det går de meget højt op i dernede. Det synes de er ret sjovt. Ja, men altså det er også klart, at jo bedre man spiller, jo mere kan man tillade sig, ikke også? Må ikke også Thomas lære det efterhånden, som han vender sig til liv som professionel spiller i udlandet. Men Thomas Gravesen er også på en eller anden herlig måde en type, der skal have nogle skrammer. Helt sikkert. Og selvom der bliver lavet store historier ud af det, ikke også, det går han nok knap så højt op i. Han er bedøvende. Og her er han altså inde med nummer 15 på ryggen. Dejlig energisk spiller, der også kan sparke udefra. Det er muligt, at han ikke er så populær i ledelsen i Hamburg, men blandt fansene, der er han manden. Så får han første boldberøring, Thomas Gravesen. Det er så vigtigt at komme godt afsted. Så flyder det en lille smule for kroaterne. Milan Rabjak. Petanak overfor Søren Kolding. Men de har nu altså godt fat dernede stadigvæk. Allan Nielsen. Brian Sten Nielsen. Det er forløst Brian Sten Nielsen. Og så ved de, Peter Schmeichel er gået langt, og det er frækt det der. Ja, men der bliver pevet af det. Altså, der er jo ikke noget. Det er sukker. Det er hvorfor de er sådan efter, det ved jeg ikke. De pever også i første halvleg, han tog det der frispark i sidste minut. Og det er... Jeg ved, at Peter Schmeichel tager det forsøg ilde op. Han vil føle det som en hån mod Peter Schmeichel. Han prøver så langt udefra, det er helt sikkert. Han sagde det på pressemødet, da vi sad og interviewede ham, at det var... Han kunne slet ikke forstå det, at det der mål Sukker lavede, hvor han sparker den dybt, vi kan da huske fra EM. Han kunne slet ikke forstå, at der var noget specielt i det mål. Og det var jo naturligvis et kanonmål. Men det er jo en herlig indstilling, for det er jo det, der gør Schmeichel til det. Selvfølgelig. Vi får den også bagefter, hvis Sukker ikke scorer. 100%. Men vi så det jo også, da vi var over at lave United Liverpool. Robbie Fowler står med ryggen til sparker første gang, fordi han ved Schmeichel så langt ude, og her ved Sukker det også. Folk er klar over det. Det er de helt sikkert. Også, men han er også nødt til det, Peter, på grund af den måde, Danmark spiller på. Med forsvarskæden, der spiller så højt op. Han er simpelthen nødt til at være den der sweeper, der ligger og rytter op. Og derfor så skal han være ude af sit mål. Og indtil. Og fløjtet for kroatisk frispark mod Daniel Saric. Tokic. Han har ikke været heldig de seneste par gange. Brian Sten, han har været i boldkontakt. Så Miklos Molnar, der er fløjtet for offside. Jeg synes, de har fungeret rimelig godt sammen. Vores to frontløbere. I nogle situationer, blandt den situation, vi lige har set her igen, de er tæt på hinanden. Ebbe Sand vinder hovedstødsduellen.
Og Molnar er tæt nok på til at få den. Uheldigvis for danskerne, så var han løbet i en offside-situation. Ikke så smart af Brian Steen Nielsen, og så er muligheden her. Skud fra anden position. Det var ikke populært, kan man høre. Mario Saric. Sukker går også rundt og snakker lidt med, hvem der i øvrigt kommer forbi i øjeblikket. Saric udfordrer Heinze. Boban sparker. Der er plads. Ja, så har vi muligheden for at slå. Kontraen Allan Nielsen. Og Michael op mod Miklos Molnar. Helvig. Og Allan Nielsen, det er godt spillet til Miklos Molnar. Hvad så, Molnar? Hans første boldberøring, han kommer lige til at tage den lidt for langt ud i siden. Hvis hans første bold må have været lidt bedre, så kan han have fået en bedre skudchance. Flot detalje af Allan Nielsen. Spiller ham fri. Men igen, Miklos Molnar, han ligger rigtigt. Han ligger på linjen og udfordrer dem hele tiden. Og så Brian Steen og Boban i nærkamp. Ja, det er en mand, der får nogle øretæver i sådan en kamp. Boban. Det gør han helt sikkert på grund af på den måde, han spiller. Og så måske også lidt på grund af banen her i aften. Ikke? Også den hænger lidt bolden, og det giver så danskerne tid til at komme tæt på ham. Men også i alle kampe faktisk, med den type han er, går ind og udfordrer hele tiden. Saric. Og så spiller vi os næsten ud af det. Michael er langt ude. Så Sukker tog driblingen i stedet for at prøve skuddet. Han er også lidt uheldig, fordi det er en glimrende detalje. Først han kommer udenom Jan Heinze, det er en glimrende detalje, og så lader han så, at han vil sparke. Tager altså endnu en dribling, men igen, masser af danske forsvarsspillere tilbage. Og væk med den, Michael. Og uden for billedet liner Bo Johansson op til endnu en udskiftning. Ja, hvor Jarni slås. Jeg tror, det er Søren Frederiksen, der kommer på banen, når tid er.
Og det er nu. Der står han. Søren Frederiksen i stedet for Miklos Molnar. Og da det er jo dig, der er censor i dag, Jan, skal vi også have en karakter. Jeg synes, han har gjort det godt. Han har hele tiden lagt lige på linjen til at være offside eller ikke være offside, og han udfordrer hele tiden de kroatiske forsvarsspillere. Det er ikke alt, hvad han har været med i, der er lykkes, men der er mange gode ting, han har været med i. Lidt overraskende, det er Molnar, man tager ud. Jeg synes, det er Ebbe Sand, der virker som den, der er lidt træt. Han har ikke rigtig været med i spillet her i anden halvleg. Men som vi sagde i første halvleg, det kan godt være, at Bosse ligesom har valgt, men det skal være Ebbe Sand og en mere, som skal spille op som frontløberne. Og det er så derfor, at Ebbe bliver ind og nu prøver med Søren Frederiksen. Det lyder som en helt... Har du spillet selv? Jeg spillede lidt en gang, ja, for nogle år siden, Claus. Men det er mange år siden. Og kroaterne prøver fortrøstningsfuldt igen. Der mangler nogen i feltet, men så klarer vi det da heldigvis selv. Det er godt spillet. Der kommer ikke nogen fra anden række. Brian Steen. Fløjtet for frispark. Det er et meget godt løb. Det glemmer det ikke. Godt lavet, Søren Frederiksen. Godt løb. En god lang aflevering. Og Søren Frederiksen, det ved vi, at han er hurtig. Tror på den, og så Ebbe Sand når den ikke, og Brian Steen kan vi ikke bebrejde den der. Det er forskellen på de to hold. Vi bruger færre sessioner, når vi kommer op i den anden banehalvdel, hvor mod Kroatien, det tager alt for lang tid. Og der kunne Allan Nielsen godt finde på at sparke på mål. Til det korte hjørne. Det er ellers... Hvis han rent faktisk sparker efter Thomas Helveg der, så er det en... Han skal bare ind og siden på. Og Sardik får ikke mange... Der er ikke meget albuerum over for Jan Heinze. Allan Nielsen. Helveg. Ebbe Sand når den lige præcis ikke. Men vi udfordrer stadigvæk. Vi er ikke tilfreds, og de giver os også plads til nogle kontraangreb. Så det er et spørgsmål, om hvis der kommer flere mål i den her kamp, om det ikke bliver Danmark, der scorer igen. Vi har mange flere idéer. Kroatien for alle deres såkaldte gode fodboldspillere. Der sker ikke rigtig noget. Ebbe Sand. Frederiksen. Det sætter han så også igennem på Ebbe Sand. Jeg synes, han spiller med en herlig optimisme. Helveg. Ja, det var desværre et rigtigt billede, vi så, da Martin Jørgensen gik ud. Vi så lige bagfra, og man kunne konstatere, at skulderen hang en lille smule. Det var faktisk rimelig tydeligt at se. Og nu har vi fået meldingen, at han har brækket kravbenet igen, og er blevet kørt direkte på hospitalet til røntgen. Og det skulle være, jeg kigger lige på Lars Sten, der har fået at vide, det skulle være en melding fra lægestaben dernede. Det er simpelthen fra den danske medicinalvareforening, Medicinstaben, som fortæller, at Martin Jørgensen har brækket kravbenet. Det er altså noget skidt, for så kommer Italiens kampen i fare. Det gør den helt sikkert. Det
Det var jo ikke andet et uheld, vel? En tilfældig situation, ikke også, hvor han falder lidt uheldigt, ikke? Ja. Det er virkelig surt. Et par uheldige skader, også Claus Thomsen, ikke? Jo, det var Stimak, der var nede og takle helt regulært, og der blev der også kun hjørnespark på den. Men man kunne altså godt se det, da Martin Jørgensen gik ud, at den var helt skæv. Jarni. Altså man kan jo sige, at der er jo ingen tvivl om, at der sidder nogle folk fra Jugoslavien her for ligesom at spionere mod Kroatien. Det er jo begrænset, hvad de får med hjem. Jeg tror ikke, det er ikke. Altså. Nu har jeg ikke set Kroatiens kampe siden VM, men her i aften har de været utrolig skuffende. Men spørgsmålet er, om de interne problemer, de har, er så store, at det simpelthen påvirker den måde, de spiller på. Det hænger slet ikke sammen. Godt spillet ud til Helvig. Så Frederiksen står derinde. Og Allan Nielsen prøver. Topscoren på det danske landshold med 6 mål. Ja, nu siger du interne problemer, Jan. Altså, der har jo været det ene skriveri hernede om, at der er for mange stjerner på holdet, at der måske er lidt intern, skal vi sige, kluder i hierarkiet, hvem er den store stjerne og så videre. Og så går der jo en Brusinecki og spørger lidt i kulissen, kommer han tilbage, kommer han ikke tilbage, han vil ikke spille under Blažević, og alligevel er der forlyden om, at han spiller mod Jugoslavien, og stemningen hos Kroatien er helt tydelig, at Blažević bestemmer ikke over spillerne. Det er helt stensikkert. De sad længe i baren. Ikke fordi vi var der, vi har bare hørt om det. Og gjorde jo hvad der passede dem, havde besøg af gæster og damer og så videre. Så det er spillerne, der bestemmer farten på holdet. Det er der overhovedet ingen tvivl om. Det kan man også se på den måde, de spiller på, Claus. Vi snakker om gejsten før, ikke? Der er slet ingen gejst i den måde, de spiller på. Men man skal heller ikke glemme, hvor svært danskerne har gjort det for dem. Helvig. Ham og Allan Nielsen har været med i meget. Allan Nielsen har en herlig evne i den her kamp til at få bolden hele tiden. Skal han så skille sig fornuftigt af med den også helst? Efterhånden som kampen er skrevet frem, at han blev en bedre og bedre Allan Nielsen. Han har simpelthen løbet Kroatiens midtbanespillere trætte, og han bliver ved. Og der er masser af plads til ham nu. Han er simpelthen med i alt det positive, som det danske landshold er involveret i. Men alle de danske spillere, der har været med, har gjort et utroligt stort stykke arbejde. Peter Schmeichel med et par redninger i verdensklasse i Jesø, som totalt har dirigeret den bagerste forsvarskæde. Allan Nielsen har gjort det utroligt godt på midtbanen. Og angriberne, der har været med, har arbejdet virkelig hårdt. Og så selvfølgelig et super mål for Ebbe Sand. Så det kan ikke være meget bedre. Så lå han dernede og ryddede op, Allan Nielsen. Brian Steen Nielsen. Heinze. Lad den så køre lidt. Graversen. Der skal ikke meget til, at det der, så bliver de irriteret. Kroaterne, det er der ingen tvivl om. Der er masser af plads over på fløjen. Dårlig aflevering fra Allan Nielsen. Sådan er det, når man sidder og roser ham, ikke også? Så laver de altid sådan noget. Han har altså nogle problemer derinde, ja, han har lavet mange fejl i anden. Mange tekniske fejl. Det er han helt sikkert.
Så var Allan fat i den til ham igen, så prøver vi en gang til. Gravesen. Allan Nielsen. Så spiller den i dybden. Prøver der. Og Heinze ryger koket i ryggen på Daniel Sadik. Heinze er jo også god at få med, fordi han kan flyve ned på 65 billet efterhånden. Det er billigt. Ja, det kan han vel efterhånden. Nej, der er ikke nogen linje eller snært over det kroatiske opspil. Det er for let at læse. Og så tage hele turen, ja. Det var lige før han skulle have fortsat. Søren Kolding. Det danskerne gør nu, det synes jeg er utrolig vigtigt, når man spiller landskampe på udebane, ikke også? Det er, at man er i stand til simpelthen at beholde bolden. At man ligesom viser, at man har den der selvtillid. Og det vi har fået ved på den måde, vi har spillet i aften, det er en masse selvtillid. Det gør så, at spillerne ligesom har lyst til at være med. Alle tilbyder sig, og vi beholder den, og vi skifter den fra side til side. Og, altså Kroatien, de bliver mere og mere frustreret og får mindre og mindre lyst. Det eneste, de gør, det er at løbe efter bolden. Og så skal Robert Jarni ud. Og ind kommer Mario Cvitanovic. Var de oppe at skændes der, Claus? Der var i hvert fald et eller andet. Ja, det er helt sikkert. Der var noget der. Så der er ikke fred og idyll på Kroatiens landshold. Det er der bestemt ikke. Men det gode ved det, man kan altid sige til Jarne, det er lige meget, om du kommer igen, fordi så har man spillet i aften. Ja, det går lige meget, ikke? Jarni var også en af dem, der var med i 87 til at blive EU-verdensmester. Men det er længe siden. Og hvad så her? Hovedrysten fra Milinovic. Det er der altså heller ikke noget at sige til. Altså, det virker ikke som om målmanden siger, at det er min bold, vel? Altså, hvis han ikke gør det, så skal han heller ikke komme derud. Så hvis vi nu kan holde den på 1-0, så vil det give en masse gejst til. Ja, det kunne vi godt bruge. Til kampen mod Italien. Det vil være et dejligt udgangspunkt. Og der er ingen tvivl om, at hvis vi tager sådan en kamp her, jamen så vil Laudrup-temaet jo dukke op igen og igen. Selvfølgelig. Nu kommer der måske en smule fred for det, hvis vi holder. Det gør det da helt sikkert, ikke også? Og det man har snakket om, ikke også? Det landstrænere snakker om, spillerne snakker om, ikke også? Det er det kollektive. Det er det, der er så utroligt vigtigt. Det, der har virket så godt her i aften, det er, at man simpelthen har spillet som et hold. Stemningen virker god i lejren, ikke også? Og når man kan komme sådan et sted som her, ikke også? Og slå Kroatien, altså, så får man den der selvtillid. Så tror man på det, man har gang i. Allan Nielsen, Helve åbner. Det bliver den anden vej over. Der ligger Gravesen, Heinze. Ebbe Sand rører på sig derinde. Sadik løber den ud over sidelinjen, spiller videre. Og fred og ingen fare. Heller ikke i denne omgang. Det har været nemt for René Henriksen og Jesø i anden halvleg. Der er næsten ingen bevægelse efter Vlahovic er gået ud i halvlejen. Det eneste, de har simpelthen skulle, det er at skulle stå derinde og sparke de bolde væk, der er kommet ind. Det hele har været utroligt tilfældigt.
så mangler der cirka 10 minutter. Ja. Udmærket forsøg fra Ebsand. Men det er rart at se, hvor mange danske spillere, der er med fremme i den situation. Lang målspark, eller lang udspark for Peter Schmeichel. Og der er danske angrebsspillere, der slås om bolden. Og så ligger der 4 spillere lige omkring og er klar til at samle op. Og i det her tilfælde laver det Ebbe Sand. Helve tager det lange løb. Det kunne han godt. Gør han også. Det var det, Per Petersen snakkede om i studiet før kampen, ikke? Hvor utrolig vigtigt det er, at man får midtbanespillerne langt nok med frem, så de kan støtte angriberne. Så ryger Allan Nielsen også over og kaster indkast. Søren Frederiksen. Med en lille løs chance, Søren Frederiksen, der jo ikke har lagt skjul på, at han utrolig gerne vil afsted til udlandet. Så ingen dumheder nu. Sardik. Gravesen laver frispark. Den er god nok. Den får han nok en advarsel på. Og det gjorde han, Thomas Gravesen. Der er masser af plads. Og det er dog Schmeichel. Appelleret for slukker for lyset. Straffespark derinde, og så går lyset ud herover.